Goddag allesammen, og velkommen til Vos Games. I dag, guys, jeg skal spille mere Sneak Thief. Og i dag, der skal vi spille hele to maps. Vi skal spille The Yard og The Mansion. Og selve formålet den her video her, det her, vi skal i dag, det her, vi skal ind og stjæle for en meget, meget, meget rig mand. Og så skal vi give til de fattige. De her penge her, vi stjæler fra ham her, det er målet. Vi gør en god sag, vi stjæler fra ham. Han har så mange penge, så vi skal også stjæle det fra ham. Og så lidt, altså det er en minimal lidt procent, vi tager fra ham, og så giver vi dem til de fattige. Det er målet, for det er først skal vi ind på hans båd her, den her båd her nede ved havnen her, og nakke nogle af de ting og værdier, han har der. Og derfor skal vi ind i hans hus, som er topsikret, og derind og nakke de her ting her, guys. Men i hvert fald, hvis I er klar på at se mere, så husk at smide videoen her et kæmpe stort like, og lad os hoppe direkte ind på den her yard her, den her båd her, jeg ved ikke. Okay, vi starter simpelthen på en båd, det er nok derfor, den hedder The Yard, vi ved det her, kan vi sådan ikke. Okay, det her, det er vores, simpelthen vores escape vej, den her båd her, okay. Jeg kan ikke helt se, hvordan vi skal escape den, men altså, så bruger vi vel hænderne her, padler, blablabla, og så kommer vi væk på en eller anden mærkelig måde. Jeg kan ikke lige se, lad os lige prøve at løbe herop. Okay, indtil videre meget fredeligt. Hvad fanden er det her? Det er sådan lige sådan lækker lys noget. Er der meget måske vand hernede, som har været rimelig chill, sådan jacuzzi noget. Kan vi åbne den her dør? Nice. Jeg kan høre, der går en vagt rundt. Okay, der er en gun. Fint nok, så har vi allerede fået gun. Der er sgu pizza herinde. Så kører det. Hello? Anybody home? Okay, det er fint nok. Hvad er det her? Ah, smartphone. Jeg håber ikke, han hørte det. Hvad er der, maleri der? Nice, det nubber vi altså også lige. Vi vil gerne have malerier. En MP3 player. Det er en ret fint, vi går ind, og så finder vi bare en gun. Så kører det sgu. Vi skal lige have alle de her dejlige ting her. Vi skulle, hvor mange penge var det, vi skulle have? 100.000? Okay, den, mit aim lige nu, den er virkelig, virkelig svær at styre. De går rundt ovenpå, de der vagter der. Okay, er I klar? Vi dør sikkert lige om lidt. Vi får sikkert et chok. Han står det sikkert lige her med en shotgun. Den går en rundt henne. Okay, vi går lige rundt herop. Den her, den ser virkelig dyr ud. Gold vase, eller gold vase. En guld vase. Det er da rimelig awesome. Hey! Okay, det var ret akavet. Hey, så skal vi ikke gå ind. Hey, prøv at se, der er lige et guldur her. Jeg ved ikke, hvorfor de har så mange guld ting. Og hvorfor man glemmer at tage sin smartphone ind fra de her steder her. Men fair nok. Vi vil i hvert fald gerne have det. Der er en kode her. Jeg ved, om det egentlig kommer. Det lyder, som om der går en vagt rundt herinde nu, gør det ikke? Den her kode her, guys, skal vi altså lige have skrevet ned. Vi er nødt til at hurtigt skrive den her kode ned, så jeg kan huske den. Jeg kan ikke sådan noget her, det siger jeg bare lige nu. Det er, jeg er maksimum dårlig til at huske, men det er I bedre til at huske det. Jeg trykker helt sikkert forkert, når det er. Okay, jeg tager sådan lige ned her. 5, 3, 4, 2, okay. Så der var der så en vagt. Vi læser lige videre her. Oh, kan vi tage dem her? Der er masser af vin her, men det må være noget dyrt vin der, som vi bare lige kan nakke det. Det er vin direkte fra Titanic importeret her til den her båd her. Kan vi også tage dem her? Nej, det kan vi sgu ikke. Der kommer en nu. Der går flere end en vagt rundt. Jeg ved ikke, om der kommer. Han var der. Jeg er klar til at plukke ham. Nu plukker vi ham. Wow, det er lækker! Wow! Okay, vi prøver lige igen her nu. Skulle det gerne funke. Vi skal ind her igen som altid og hente vores lækre, lækre gun. Nej, nu er der ikke nogen pistol herinde. Hvorfor er der ikke nogen pistol? Hvad fanden skal vi så klare det? Okay, så bliver vi nødt til at være sneaky nu. Hvis der ikke er nogen gun, så er vi fucked. Så er vi sådan, ja, vi er kind of fucked, hvis der ikke. Og jeg tror lige, det var en gun, så er det bare en smartphone. Hvorfor ligger der pizza på sengen? Hvad fanden? Der er helt klart nogen, der spiser i sengen. Vi skal lige have det her maleri med her. Okay, vi er nødt til at være lidt. Vi skal lige have det her vaser med også her. Hvad er det her? Der er noget der. Nej, der var ikke noget der. Fordi der var et eller andet hemmeligt rum. Var der selvfølgelig ikke. Prøv lige her. Hey, vi har da glemt noget. Nej, det har vi ikke. Vi har helt sikkert glemt det her fjernsyn her. Skal det have fjernsyn med her? Sådan der. Okay. Hey! Slap lige, Nej, okay, nej, han var ikke i gavehumør, han var ikke blind. Er der en gun nu? Hvor er gunnen henne, mand? Okay, vi henter det her senere. Vi er nødt til lige at finde ud af. Vi skal lige herinde en gang, hurtigt herinde.
han var blind. Jeg kunne lige have en. Nej, nu er koden der heller ikke. Og nu sad jeg fast. Jeg sad fast. Okay, han kunne ikke se. Shit. Hello. Så må han gå der ikke to rundt derovre nu. Sådan en her må gå forbi der. Vi lå i fjernsynet. Det putter vi ned i baglommen. Okay, vi skal nok ikke åbne der nu. Han er der nu. Okay, godt. Så der er en eller anden. Vi hacker det. Så går han ind her, og så laver vi ninja ud der. Han er allerede gået helt amok. Okay, der er to, tre vagter. Au. Okay, fint nok. Jeg var ikke sådan. Jamen, det er da også svært, når vi ikke går ind, og så går vi ind der. Så går den der, ikke? Så går vi ind i den anden, så står koden væk. Nu har vi fandme gun. Nu skal jeg kraftedeme tage min hævn. Om det så skal være løgn eller ej. Nu skal vi fandme da. Vi plukker dem alle sammen nu. Okay, det var let det der. Næste, hvor er du hen? Vi går lige lidt tilbage her, for vi går lige tilbage. Og der ligger en gun der også. Vi skulle have haft AK'en. Det var ikke så svært, vel? Så er der kun en tilbage. Simon, undskyld mig at spørge, men er de døve, dem her vagter, eller hvad? Nu kommer der en her. Nej. Shit, man. Okay, vi har AK nu. Okay, 33 HP tilbage. Det er rimelig fint. Jeg ved ikke, om der er flere vagter. Der er sikkert en vagt mere. God damn it, man. Okay, fedt. Vi skynder os lige rundt her. Der. Okay, hans AK er faldet herned. What the fuck, man. Okay, vi... Man har et billede her. Okay, fint nok. Okay, har vi andet? Nej, det har vi ikke. Jeg tror ikke, der er flere vagter nu. Men, altså, jeg ved det selvfølgelig ikke. Hørte en eller anden. Der var en eller anden. Prefire! What? Prøv lige at høre det her. Okay, jeg caller det der hacks. Det er faktisk lavet så, man skal load nu. Det er faktisk meget nice. Så du kan ikke bare tage våben og så bare spray. Der er en ny kode her. Hvorfor? I timer gang. Guys, den her kode, ikke? Det er vel det samme som en for den der bank, er det ikke? Og vi skal lige have, en masse vin her. Vi skal være pisse stive i aften. Vi skal også lige have noget vin til at drikke vores smerte væk for det der. Oh my god. Og der var en tallerken. Okay, der var tv der også, vi har ikke set. Godt nok. Jeg fik i chok af den der tallerken der. Vi hopper lige igennem her, fordi vi har lifehacket hele molevitten. Vi skal lige have de her ting her. Smartphones. Hvor mange penge har vi samlet? 46.000. Okay, der er en dør her. En hemmelig dør her. Der går 100 p vagter rundt hernede. Prøv at se, hvad det der var. Kan I se det? Det er tripwire! Og der er en til tripwire. Hvordan fanden kommer vi over der? Så skal vi lave den hop over her. Whoopsie. Okay. Kan vi hack den her? Okay, her er koden. Er I klar? 8 6 4 7 den var lige ved at den er jo syg i hovedet, den er lovet. Den var lige ved at skubbe ud der. Så er der bare gold bars for alle pengene. På den her knap heroppe, hvorfor den er grøn nu, og den er fint at åben. Vi er sådan set done her, og jeg tænker i og med, at det gik så godt, så tænker jeg ved dig, guys, vi tager det mansion oveni. Og vi starter direkte ud her med at se, der går en vagt dernede, pæn GG. Vi har vores lækre bil her, som vi selvfølgelig aldrig nogensinde har parkeret specielt godt. Det her, det ser til gengæld lidt sværere ud end nogle af de andre. Kan vi bare gå ind her? Nå, vi kan... vi lukker lige døren herinde. Det er simpelthen et museum eller sådan noget, ligner lidt. Gå i hvert fald en vagt rundt derinde. I ved, om vi kan gå op her under starten under alarm. Vi kan ikke gå igennem der. Okay. RIP. Vi tager lige, hvad har vi af muligheder. Det her, det ser allerede meget mere lovende ud. Kan vi lave sneaky over her? Det her, det kalder jeg eddermame ninja. Hvad nu? Jeg tror ham, når han ser mig nu. Det er, hvad han kan skyde mig ind. Nej, okay. Okay, vi lader lige, vi går under her. Og så hacker vi os op igennem her. Er det ikke det, vi gør? Prøv at se. Nej, okay. Han boster mig stadig ikke. Jeg troede lige, vi havde fundet indgangen, men det havde vi ikke. Okay. Og så er der... Jeg ser ingen indgang, guys. Ingen indgang. Der var indgangen selvfølgelig. Nå, det giver jo god mening. Hvad er det der? En klipsemaskine. Der er masser af coins. Og guldur. Okay, se mig en gang. Kan vi fjerne det her tæppe her på en måde? Der må være et eller andet hemmeligt noget herinde. Jamen, så har jeg en fornemmelse, så kommer en vagt.
Det var lige ved at gå galt. Det var lige ved at... Okay, det her tv, det er for gammelt, til vi gider have det. Jeg tror, der er nogle guns her et sted. Nej, det er der ikke. Vi skal bare videre ind her. Vi lukker lige her igen. Shhh. Okay, det her, det er rimelig hardcore. Det her, det bliver sværere end... end som sådan. Det her, det er faktisk ret svært. Det her, det minder mig lidt om, om den, den der bankmission, vi spillede. Det her, det tror jeg faktisk bliver hardcore. Hvis vi ikke får fat på en gun, så bliver det her pænt hardcore i hvert fald. Hello? Okay. Hello? Okay. Hey, var det ikke det der døren der? Det var der døren var. Okay, så der er en vagt der. Og der er en dør her. Vi går lige herind. Vi tænder lige lyset. Hopper lige over her. Nu var lige der tv her. Er der ikke et eller andet? Kan vi ikke tage den her? Og vi kan tage gitaren. Vi kan svært ikke bruge den som våben. Det går altså ret awesome. Hvorfor er det, man ligger en tripwire der? Nu er jeg sådan lidt nervøs for at gå ud her, kan man sige. Okay, der er godt nok kraftigt lys. Men der er stadig ikke nogen gun. Er måske noget hemmeligt herover. Er der nogen, der lige har lagt nogle penge til os der? Hvem ligger nogle penge på en bogreol? Jeg spørger bare. Og en eller anden MP3-player. Fedt. Der er alle mulige ting her, men det hjælper sådan set ikke så meget, hvis vi fejler. Vi lukker lige døren igen. Jeg har en fornemmelse af, at han var meget tæt på. Ikke gå herind. Han går herind nu. Fuck. Gør han ikke det? Vi åbner lige og kigger. Hvor går han hen? Vi er bosset. Okay, rolig, rolig, rolig. Jeg overgiver mig. Lad være. Nej. Okay, nej, okay, nej, nej, nej. Okay, vi har vejen ind nu. Der er ham. Ja, det er fandme en god start, du. Bare dræb mig. Hvis du absolut skal dræbe mig, så dræb mig da. Jesus Christ, man. Vi starter, så bliver vi bare plukket. Altså ikke særlig rart. Det må være. Hvad? Prøv nu at høre her, du står bag den her væg, du kan ikke se mig. Normaltvis, så plejer de her vagter her at være ret blinde. Men ham her, han er det modsatte. Han er overhovedet ikke blind, han er ingenting. Han er bare, han er super, super, super vision, ham der. Nu har han ikke set os den gang, godt nok. Jeg forstår bare ikke, der må være en gun et eller andet sted. Vi må have en gun. Jeg kan ikke klare gamet uden guns. Du ser det her åbent område her. Vi går lige ud på marken og leder efter pistoler. Hvad er en eller anden hemmelig gun et eller andet sted? Nu må du have en eller anden gun. Okay, vi skal den her vej her. Hey, hey, bro. Holy fuck. Hvordan kommer du tilbage? Surprise, motherfucker. Gå herind. Jeg ved ikke, om vi blev opdaget der. Der er heller ikke nogen gun herinde. Der er smartphones og bankdokumenter. Det er ikke virkelig meget, som om han går rundt lige. Han går også rundt lige ude foran. Okay, så skal man gå herind. Og så går han forbi der, og så løber vi den her vej her, gætter jeg på. Og så løber vi ovenpå, fordi det kan vi godt. Okay, det er så langt så godt, så er vi ovenpå. Det var meget let jo. Okay, der går en vagt dernede. Han kunne ikke finde ud af at gå ind til mig. Der må være et eller andet våben herinde. Kom nu med et våben. Jeg har ikke brug for smartphones og alt muligt. Okay, jeg ved ikke hvad det her er, om det er et eller andet rigmandshjem. Vi har brug for en gun. Det er sådan set den eneste måde, vi kan klare det på. Hvorfor løber de? Ved de, jeg er her? Han løber altså lige. Okay, det er virkelig underligt, de løber rundt, synes jeg. Jeg tror, de har en eller anden fornemmelse af, at jeg er herinde i huset. Jeg ved det sgu ikke helt. Jeg skal prøve at gå ud. Hvor han var der. Vi skal hurtigt herind. Jeg tror ikke, han opdagede mig. Oh, game console. Skal vi ikke lige tage et slag FIFA her eller et eller andet, guys? Det kan vi godt lide, ikke? Tag lige slag FIFA her. Hvor mange? Vi skulle have 260.000 for at kunne klare den her. Det er ikke så heldigt, altså. Det er sådan lidt... Det er sådan lidt nederen, at vi stadig kan få nogle gun. Fordi vi går bare rundt i det her hus her. Vi har dog en rimelig underlig udsigt. Wow, der er meget lys derovre. Se, der er en, der løber rundt. Der er altså en anden, der løber rundt.
Jeg tror, det er en af vagterne, som måske er bugget. Jeg kan ikke rigtig regne ud, hvad det er, der skulle være. Hey! Hvad er chancen, ikke? Altså, det her, det er fandme hardcore. Okay, jeg tror... Okay, vi var lige ved at skøre op der. Jeg tror, vi bliver nødt til at være lidt mere sneaky. Gå ned her. Vi går lige forbi ham der. Hello! Og man kan bare overhovedet ikke finde ud af sit job, man går bare... De er simpelthen så retarderede, dem her. De her, det er helt vildt. Det er helt vildt, så retarderede de er. Så, men det er det her med det her spil her. Man skal lige finde ud af, hvordan og hvorledes man skal gøre det, fordi... I se, vi har ikke været specielt heldige med, hvad man siger, en gun. Vi har ikke fået nogen gun eller noget, så vi bliver nok nødt til at køre det lidt sneaky peaky peaky deaky. Det tænker jeg egentlig også godt, vi ligesom kan prøve. Han kommer der, og så skal vi ovenpå. Hvor der så vil komme en vagt der, men han går selvfølgelig den totalt modsatte vej her. Så tager jeg lige alle de her ting her, vi kan tage. Der er også lige Goldwatch der. Og der er noget her, der er en kode der, 8647. Det er koden til døren. Og der er gold... Okay, der er faktisk det der Goldwatch der. Der er nogle coin selection her. Vi er nødt til at vente på. Jeg håber ikke han ser mig her, det gør han muligvis faktisk. Han går derned. Han kommer nu. Jeg ved ikke om vi kan sidde helt herinde i hjørnet uden at opdage mig. Det håber jeg lidt vi kan. Det tror jeg faktisk ikke vi kan. Kan vi det? Det kunne vi godt. Okay, nice. Så går vi ud bag ham her. Og så går vi selvfølgelig videre til det næste rum. Vi har nu koden 8647. Går vi herind, tager vi TV, den her konsol her, det her noget, den her mobil her, alle de her dejlige ting her, vi lige fik her. Og så venter vi egentlig bare her på, at champen han kommer videre igen her. Vi skal selvfølgelig have så mange ting som overhovedet muligt. Han kommer ud her lige om lidt. Men i og med, at vi har koden til pengeskabet nu, så burde vi egentlig bare fyre ned mod... Og se om vi kan finde pengeskabet. Man, I don't think so. Jeg løb det her engang en del gange og død en del gange. Jeg tænker også, det er lidt nederen at se mig, der render rundt og dør hele tiden. Man kan faktisk se hans skygge nogle gange her. Jeg ved ikke, om vi kan se det nu. Der går han i hvert fald. Så skal vi herind. Smart TV, DVD player, tablet. Så skal vi lige vente på, at han kommer gående her. Jeg har lige et sidste rum, han skal igennem. Jeg tror, vi kan se igennem her, uden han opdager os. Så ser vi ham gå forbi her. Vi kan dog... Jeg tror ikke, vi kan nå ud til næste rum. Jeg tror, vi venter lige en gang mere, til han kommer forbi her. Så næste gang, han går forbi her, så tager vi næste rum. It's gonna be easy peasy. Så vi har stadig ikke fundet nogen gun. Eller noget endnu, desværre. Jeg ved ikke, hvorfor der ikke er nogen gun. Altså, det er sådan rimelig underligt, at vi kan få nogen gun. Man plejer til at finde gun rimelig hurtigt, men... Og der var et maleri der, og... Det går nok lige... De små ting der, det går, vi går efter hovedgevinsten, som må være et eller andet med den her kode her. I don't know hvad, men der er et eller andet, vi skal bruge koden til. Han går egentlig ret langt ned deri. Nå, han er der. For fanden er jeg ikke især. Lukker lige hurtigt døren her. Tager de her malerier her. Er der noget her, vi kan åbne? Det er der ikke. Der er der ikke noget våben her, han er der. Goddammit, der er ikke noget våben her. Så venter vi på, at han går forbi her. Ved ikke, han gør lige om lidt, tror jeg. Tror ikke, han opdager sig her. Vi skal have ham nedad der igen, selvfølgelig. Gør han ikke. Så sætter vi os lige her og venter på, at han går forbi her. Og sammen han går forbi der, så kan vi så gå videre. Easy peasy, lemon squeezy. Jeg ved ikke, om der er flere vagter op, men indtil videre virker det kun som om, der er én vagt op, så... Hvorfor løber han? Løber han ikke lige? Han har opdaget mig, eller hvad? Har han opdaget mig? Men hvordan har han opdaget mig? Hvad? Hvad? Hvordan fanden har han opdaget mig, mand? Det forstår jeg seriøst ikke. Jeg forstår ikke, hvordan han har opdaget mig. Han har simpelthen set mig gennem væggen, eller hvad? Hold nu kæft, mand. Hvor ringen er det ikke lige? What the fuck, mand? Hello? Okay, det var rimelig ringe det der. Okay, jeg tror bare, når sammen vi har koden, så går vi bare efter. Vi tager lige selvfølgelig alle de her ting her, vi skal bruge her. Gold bar. Så han ser os gennem væggen. Tager han sit hack på, eller hvad? Sit wall hack.
at sige, jeg vil meget gerne have lov til at call back på det der. Det var godt nok tæt på, at vi kommer på ham der. Jeg vil meget gerne call back. Altså jeg tror sgu, han hacker ham der vagten der. Der er et eller andet over ham i hvert fald, der ikke hænger sammen. Okay, det var det, der var herinde. Det er fint nok. Så skal vi bare lige om forbi her igen, og så skal vi videre til next room. Jeg tror, vi har nok tid til at gå videre til næste rum herfra. Skulle vi meget gerne have. Der er lige det der lidt længere stykke der, så vi bare kan løbe direkte videre. Så længe vi ser ham med det samme, og så længe han ikke tager sit wallhack på, så burde vi sådan set være ready to go to next room. Og do this. Very good. Very good. Hvorfor ikke han har pizza igen? Der er fandme mange pizza i det her spil. Lidt skuffet over, at jeg ikke kan stjæle pizzaerne. For hvem siger, jeg ikke gerne vil stjæle pizza? Jeg spotter ham lige, når han går lige der. Jeg tror faktisk, det der var rimelig tæt på. Vi når bare lige det her. Bum, bum, bum. Og skal vi lige se, når han går forbi her. Håbentlig tænder han ikke sit wallhack på igen. I don't think so, but yeah, you will never know before it's too late. Jeg ved simpelthen ikke, hvordan han så os. Der kom han. Ej, vi skal lige vente, før han går ud her til næste sted. Nå, er det andet sidste sted, det her? Det andet sidste sted. Vi skal bare hurtigt. Vi skal ikke ind i det sidste rum der, for det kan jo godt se, der jeg gik ind jo fuldstændig. Jeg tørnede han lige wallhack på, og så var det altså GG. Når ham der antager sig wallhack på, så er du fucked. Altså, det er ikke for sjov. Går han videre nu? Nu ser han mig forhåbentlig ikke. Så tæller jeg seriøst. Er han ikke gået forbi nu? I don't know. Jo, det er han. Vi går bare hurtigt smule videre her. Whoopsie. Okay, der er et rum mere herinde. Det er så en balkon, der skal vi så ikke ud. Og så er der den her, vi skal ikke løbe igennem der. Så var der rum herinde, og derinde noget af de her spot, inden ham der gik fuldstændig amok og begyndte at plukke mig, at der var noget herinde. Vi skal, hvad var det, koden var? 8, 6, 4, 7. Nice. Der er en gunman. Hvilket er nok dem, vi skal bruge til at komme ud, hvis det er. Vi kan også tage den sneaky beaky. Jeg ved godt, vi har dræbt mange her de sidste gange, vi har spillet. Jeg skal bare have alle pengene, guys. I hvert fald rinde med penge lige nu. Jeg tager sgu det hele nu. Det gør jeg sgu. Malerier. En eller anden ting der. Boks der. Kan man åbne her også? Man kan åbne her. Flere penge. Eller flere ting. Ej, jeg skal have det ur der. Det er nu. Så nu han vader ind. Ej, hallo. Stop lige. Er der noget herude også, vi kan tage? Vi nåede aldrig rigtigt at tage badevær, så vi kan lige tage til bad her. Dejligt. inden vi går ud. Nu tager lige goldvask der. Kan vi gøre noget her? Vi kan ikke gøre noget her. Jeg tænker sådan set, at vi skal ud nu. Ja, det tror jeg faktisk ikke bliver sådan. Jeg er lidt i tvivl om, hvor ham der vagten han er henne. Hvad fik I her? Hvorfor dør han ikke? What the fuck, man? Okay, døren er der, vi skal ud der. Jeg ved ikke, der er åbenbart ikke andre vagter, der kommer op. Kan der gå en vagt der, rundt der endnu? Okay, let's go! Nej, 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 nej! Nej, hvorfor fanden den der dør, den skubber os tilbage? Oh my god, man. Skal vi se, kode? Okay, der er ikke nogen kode. Det der gold watch der, den lukker sig ind igen. Okay, vi har stadig ikke fundet koden nu. Vi skal finde koden, der må være en. Den er en af de her skuffer her. Vi sætter os helt herinde i hjørnet, så går han forbi, og så kan vi gå videre til the next room, og forhåbentlig få koden. Men samme for koden, så går vi altså direkte efter pengeskabet. Men jeg tror, vi stadig bliver nødt til at snige os lidt igennem de her rum her. Jeg ved, der er to koder, og det er ligesom med banken der. Den anden kode er 5342. Skal vi ikke satse på det, den kode, guys? Jeg satser på det, den kode. Det gør jeg. Ellers, så er vi fucked. Vi er fucked, hvis det ikke er den kode. Jeg har sat på det, den kode. Det er den kode, guys. Prøv at se her. Nu skal jeg vise jer det. Er I klar? Det her, det er the moment of truth. 5, 3, 4, 2. I guess that was the moment. I knew we fucked up. Let's go through this, man. And down here. Hello. Ham der, han er blind, eller? Du skal øve dig lidt på det aim der. Du skal lige øve sig lidt der. Det kalder jeg eddermame og forvirre vagten. De finder mig aldrig her, bare roligt, jeg har styr på det. Det kan godt, at vi startede en alarm, og der er alt muligt panik. Men det var helt sikkert ikke koden.
Hvordan ved du, jeg er her? For helt ærligt, så tror jeg kun, der er en kode, der er koden er 8647. Det tror jeg, den er. Jeg ved det ikke. Så jeg tror egentlig bare, vi går videre. Gå lige herud og ser, om koden skulle ligge herude i stedet for. Det gjorde den ikke. RIP. Så koden vil nok være inde i det sidste rum. Eller herinde et sted. Hvor ved man, om ikke han hørte det der? Jeg håber ikke, han går herinde nu. Jeg ved ikke, hvorfor jeg tager de her ting først. Hvorfor jeg ikke bare skynde mig at tjekke koden. Er det egentlig bare lige for spot? Og se, om jeg på en eller anden måde kan finde koden. Eller om jeg oversætter den herinde. Jeg tror, koden er 8647. Jeg ved det ikke. Ja, det var den. Godt nok. Nu skal vi egentlig bare ud herfra, at vi har alt det, vi skal bruge. Jeg gætter på, koden var det, og det var den også. Den var 8647. Det var ret heldigt. Det synes jeg ikke, den var sidst, men det var den her. Jeg ved, der er nogle ting. Vi har en gulvvase herude, eller sådan noget sæbe, toilet, hvis man skal skide. Det er sådan set fint nok. Det skal jeg sådan set ikke. Han går her nu, tror jeg. Og der er lige maleri. Han er her nu. Jeg tror, han går tilbage af. Det lyder som om han går tilbage af nu. Det er godt der, han skal dø. Okay, han døde med bedre success rate den her gang, vil jeg sige. Kan jeg tage det her våben her? Okay. Der var ikke andre vagter, du hørte mig. Der, der går en vagt rundt derude. Okay, det er faktisk meget relevant info. Han går ligesom rundt derude. Og der er en vagt nedenunder. Som vi også godt ved. Vi skal ud af den dør der. Det er... Vi behøver nødvendigvis ikke gå ud af den dør der, kan man også sige. Det er bare, jeg vil helst ikke få tæt på de her vagter her. Og det er nu, når vi går ned ad den her trappe her, så exposer vi os selv. Vi kan sådan set høre, når han kommer her. Hvis vi kan skyde ham her i baghovedet, så har vi sådan set en clear udgang. Du har noget dræbt der sidst. Vi har 86 HP tilbage. Og han går her nu. Han kommer helt tæt på nu. Jeg tror, han går væk nu. Så er død han. Jeg ved ikke, om der kommer flere vagter nu og der. Det gør der muligvis. Vi skal bare ud. Det gør der. Så død da! Hvorfor dør han ikke? Mega syg hoved, ham der vagten der. Vi tager lige den her. Nu hvor vi er i gang, så tager vi lige den base der, og så skrider jeg kraftedet. Vi ses! Er der flere vagter, der skal have nogle kugler, eller hvad? Hva? Jesus Christ, mand. Okay, sådan den der. Vi klarede missionen. Åh, kæft, mand. Det der, det var bare... Ej, det var faktisk sværende, de troede, altså. Det var faktisk ret grineren. Jeg glæder mig til at prøve The Neighborhood på... vi tænker, vi kører den næste fredag, guys. Hvis I er klar på at se det, så smid videoen her et kæmpestort like. Selvfølgelig også smid videoen et kæmpestort like, hvis du godt kunne lide videoen. Og ellers er der ikke så meget at sige, hvis du er ny, så mange er velkommen til min kanal. Så er du meget velkommen til at smide et kæmpestort subscribe for at optage på kommende videoer. Sidste vi alle sammen, det var Fox Games her. Hej hej.